for mig. Den aften på Østerst, vi dansede tæt, og jeg mærkede forelskelse. Den aften jeg følte, jeg svævede så let. Jeg vil have det sådan igen. Få mig til at føle det igen. Altså, jeg ville ønske, der var noget, jeg kunne gøre, men... Ambiolandare, patu, papu, ambiolandaska, laufen. Hvad er det, du laver? Ambiolandare, patu, paput, ambiolandaska. Hvad med sko? Det føles som om det brænder. Pæde, kalder pæs. Pæde, kalder pæs. Nessa, endelig. Jeg tvivlede, men du klarede det flot. Og endelig gør mine evner noget godt. Endelig noget godt. Tak, Elphaba. Nessa? Han kaldte mig Nessa, det virker. Nessa, der er noget, jeg bliver nødt til at... Se. Dig. Bok, Bliv, hvor du er. det er bare mig. Jeg gør dig ikke noget. Bok, du skal ikke være bange. Elphaba kom bare for at lette mit humør. Har du gjort det der for at gøre hende glad? Nu ved jeg, at alt er muligt. For os begge to. Nessa? Ja. Nessa, så forstår du sikkert, hvis jeg må rejse nu. Du ikke har brug for mig. Rejser du? De planlægger et bal for at fejre Glinda valgte Figaro. Glinda. Og jeg må derhen, for hun er min store kærlighed. Det må jeg vide, at hun vil. Nessa. Jeg tabte mit hjerte til Glinda. Det øjeblik, jeg så hende. Tabte dit hjerte? Det er vi to om at bestemme. Lad ham nu gå. Bliv, hvor du er. Dig og din søster. Hun er lige så ond, som du er. At holde mig her som en fange. Hvad er det, du taler om? Jeg taler om mit liv. Den smule, der er tilbage af det. Du skal tabe dit hjerte til mig. Er du med? Hvis du ikke vil, så bliver jeg nødt til at kaste en besværgelse på dig. Der må findes en besværgelse, der kan fange dit hjerte. Nessa, stop. Det er farligt. Hvad er det, hun laver? Atum tate. Stop, Nessa. Atum Du kortum. udtaler ordene på den forkerte måde. Hvad betyder det? Tate. Jeg går nu. Atum. Bok, hvad er der? Mit hjerte. Det føles som om, det skrumper. Så gør dog noget. Det kan jeg ikke. Man kan ikke tage en besværgelse tilbage, når den er kastet. Bok, det er altså din skyld, hvis du ikke var Jeg er kommet. nødt til at finde en anden besværgelse. Det er det eneste, der måske virker. Afsted, nu! Afsted! Red ham, søster, red ham. Jeg vil ikke gøre ham fortræde ham. Der har så smukt et hjerte i sit bryst. Skal jeg leve med den fejl? Bare mig og pigen i spejlet. Hende de snart.